Yes, jeg tabte mit kamera på gulvet, da jeg lavede min del 2 af Jeg vil bade jo. Jeg lige sad og klikket 400 gange og skal uploade 7 videoer. Jeg har lavet på dansk med mit boldkort her. Jeg har været blevet badet og blevet på bære og sådan. Så men nu så tabte jeg mit videokamera. Og det er jo så 4 år gammel, og lavet mange tusind videoer med det, så jeg vil lige lave en ekstra video, og så pillede jeg batteriet ud, og så virker det måske alligevel. Men nu har jeg en hel masse videoer her. Jeg er også tørstig og sådan noget. Så jeg vil lige tage mig to saft og alle mine dunke saft i tommen. Så, men jeg har så været i bad og barbering nu. Jeg har været i bad og barbering. Blive barberet, hedder det. Og klokken 3 nu, det vil være mørkt. Jeg kan se, at der er jo her lidt fredag nat her, 11:45, kunne jeg se, at der er næsten 2.800 kroner på vej med YouTube-penge. Så de kommer måske den 23. december, men 2.000 kroner af dem skal gemmes, så men der vil være et par 100 kroner til mig. Alle min saft er tom, så det skal vi også have lavet. Men altså, er der er vand og cola og sådan noget, men nu er mest lyst til saft, nu er jeg tørstig hele tiden nu. Så jeg vil lige begynde at uploade, få styr på de videoer her, der er masser af videoer. Så jeg har så været i bad nu og færdig med videoen, jeg skal lige uploade det her, så vil jeg gå og se. Så kommer nok noget video senere i aften, men jeg skal lige have en pause nu, fordi det er simpelthen for meget video. Jeg skal spise salat og sådan noget. Men det er da godt nok. Mit kamera ikke er ødelagt, så. Men jeg har så lige pludselig 5 små videoer nu. Så klokken er 15 nu. Jeg har så været i bad og sådan noget. Så må komme frem til jul og få de der YouTube-penge.